Man, ja, man kan også bare høre den der shotgun. Hvad er du på, Rasmus? Jakob? Rasmus gør mig bange lige der. Jeg kommer igen. Hvis jeg lige kunne se, hvor du var. Det kunne det. Ja, i hvert fald for dig. Jeg ved ikke for mig, men... Who is shooting after me? Hvad, Rasmus, hvordan går det derovre? Så dem, Rasmus. Nej, for sådan der. En, det er godt klar. Ja, new host. Hvorfor blev du sur? Jeg dræbte dig. Og hvad så? Jeg er imod dig. Og hvad så? Det er meningen, jeg skal dræbe dig. Hey, jeg er med jer. Nice. Hey. Nej. Så var det fandme dig igen. Jeg havde ham på corner, mand. G18 mod G18. Du er højere end mig. Havde du holdt op med at optage? Ej, hvor åndssvagt. Så er det mig, der kommer på sko. Så jeg rammer ved siden af, når jeg skyder. Det der.